Hej alle sammen. Det her bliver ikke rigtig sådan en video, hvor jeg viser noget eller sådan noget. Men jeg vil gerne lave et søstertag, eller bare et tag med mig selv. Sådan, bare med alle mulige spørgsmål og sådan noget. Hvis vi skriver nogle spørgsmål ned i kommentaren, så vil det bare være super. Men hvis ikke at der kommer mange, hvis bare der kommer sådan en eller sådan her, hvilket jeg tror der kun kommer, for jeg har ikke lige, der er ikke lige så mange, sådan, jeg er ny her på YouTube, så jeg tror ikke lige der er så mange der ser min video eller noget. Men ellers så finder jeg bare selv på nogen sammen, min søster. Ja. Og hvis vi har, jeg laver andre tag end søstertag og et tag med mig selv, så skriver jeg bare best friend tag eller alt muligt, whatever. Men hej.